ajuns le-ai găsit din nu. Vedi e da vietski hvis du miner tror det kan blive, så det drømmer ikke virkelig. Måske kan vi finde os selv, måske. Men jeg ved ikke helt hvordan. Jeg skal tolke alt det, der brænder sig, fjerne sporene i min krop. Endnu vi kan ændre en del, endnu hvis vi stanser og giver selv lidt tid. Det er lytte og tale uden en anden. Der er håb, hvis vi bare vil.